Hej og velkommen til gruppe 1's feedback på den afsluttende opgave til gruppe 8. Ja, I har jo skulle skrive ud fra emnet tabuer, der har vi lavet den feedback, at vi synes måske nogle af artiklerne kommer lidt ud fra det emne, altså forstået på den måde, at vi har lidt svært at forstå, hvad det er, der er tabuet i den. I blandt andet Thomas' artikel bruger man vinkelsætning, Jehovas vidner benytter sig af metoder, der er på kant med, hvad der er etisk forsvarligt efter verdslige demokratiske værdier, vi har i Danmark. Metoder og manipulation, der koster samfundskroner og kan splitte familier ad. Der er vinkelsætningen måske lidt for uklar og lidt for bred. Der er rigtig mange historier i den, og for os der har vi lidt svært at finde ud af, hvad det er, der er tabuet. Er det at være en del af Jehovas vidner og melde sig ud af Jehovas vidner, gifte sig med en fra Jehovas vidner og sådan noget, og det synes vi godt, man måske kunne arbejde lidt mere med, så det blev lidt mere genkendeligt for den almindelige læser. Hvorimod at for eksempel Sørens vinkelsætning, børn bliver ekskluderet fra fællesskabet, fordi de ikke har ressourcerne til at være med i det, er meget mere klar og præcis. Den er måske heller ikke nær så udfoldende, der er i selve artiklen. At den er meget simpel, men det gør det også lidt nemmere for læseren at forholde sig til det her tabu. Ved begge vinkelsætninger skal man jo lige have den der, jeg vil fortælle at ind foran, men det er jo selvfølgelig bare en lille ting. Ja. Så har vi jeres brug af fortællemodeller, og der er i Thomas' artikel, der har han brugt scenefakta, og der nogle gange mister man lidt overblikket, fordi der hele tiden kommer de her scener, så man skal ligesom sætte sig ind i, hvad sker der her? Og det er især i starten, at det kan være lidt svært at finde rundt i, hvem det er, der bliver, hvilken synsvinkel der bliver fortalt fra, så man lige kan følge med. Der kunne have været lidt flere fakta til ligesom at underbygge de her scener, så man som læser blev taget lidt mere i hånden. Ja, for du skriver jo nogle rigtig flotte scener, Thomas, men jeg tror måske det kunne hjælpe dig at arbejde med en fortællemodel, hvor at man lagde større vægt på kerneafsnittet, så du ligesom kunne få fortalt, hvad historien egentlig handler om, og ikke kun få det fortalt i nogle flotte scener. Ja. Og i Sofies artikel, der har brugt Wall Street Journal Guide, og det fungerer egentlig rigtig godt. Der er et godt kerneafsnit, så man ligesom ved, hvad det handler om. Og et rigtig fint anslag. Ja. Det sidste her, hvor man ligesom skal samle op på det i Wall Street-modellen, når man laver det her hammer-afsnit, der skal føre tilbage, hvor man skal fortælle, hvad det er, man har fortalt, der synes vi måske, at du kommer til at komme med din hovedpointe og ligesom sagens kerne lidt for sent i artiklen. Så du skal måske passe på ikke at blive alt for bundet af at bruge en fortællemodel. Så vil vi gerne tage lidt fat i nogle forskellige ting vedrørende jeres citater. Blandt andet det her, når man skal udvælge hvad for nogle citater, der er relevante for artiklen. Og der synes vi, at et citat, som Thomas bruger, der hedder: når kvinder er forelskede, bliver de jo bare det smukkere. De første par år var hun dårligt kommet hjem fra arbejde, før hun ville ind i sengen og ligge. Hun fandt pludselig ud af, at hun havde en seksualitet og kunne få orgasmer og det hele. Synes vi ikke måske har så meget relevans for det tabu, som artiklen handler om. Hvorimod at et citat, som Sofie bruger, der lyder sådan her: jeg synes, det er pinligt at gå ud foran en dør. Jeg havde det svært i dag, fordi jeg skulle købe en oplader til min telefon. Jeg synes, det var så grænseoverskridende at gå ind i Bruuns galleri. Er et rigtig fint citat, fordi det er et, man kan identificere sig med. Der både er noget meget konkret med, at hun skal købe noget, og det er et sted, vi kan identificere os med. Og det er et citat, der i den grad er relevant for artiklens emne og tabu. I har generelt en tendens til at bruge lidt for lange citater. Som eksempelvis det her: man vil ikke opleve sig så stigmatiseret, som man måske gør i dag, men vil få den samme oplevelse, som hvis man blev ramt af en fysisk sygdom og bliver vurderet på sin sygdom og ikke sin person. Man er et menneske, man er ikke en skizofren eller en personforstyrrelse eller med en depressiv lidelse, men man er et menneske, som af en periode har en sygdom, som dukker op med mellemrum, præcis som hvis man har diabetes. Vi kommer også ind på det senere med syntaksen, fordi her kommer der også nogle lange sætninger, men man mister lidt overblikket, og det gør, at meget af det her vil man
kunne selv have skrevet meget kortere og meget mere præcist, og det ville have givet en meget bedre effekt i forhold til hele tiden at komme med rigtig mange citater, og så komme med de her lange, hvor I lærer jeres kilder fortælle. Det kan virke rigtig godt, men de bliver simpelthen for lange citater. Ja, også det næste citat, som vi så ikke lige vælger at læse op, men er fra Tobias' artikel, er også 8 linjer, og det er alt for langt. Man mister lidt læseren i det, så hellere cut det ned, find de 2-3 linjer, der er bedst af dem, og så tag de andre linjer og få dem skrevet med ens eget sprog, og så brug det til at lægge op til de 3 linjer, der virkelig sparker røv. Yes. Ja, og generelt med citater skal I også passe på, at der ikke kommer for mange af dem, hvor at det, i Thomas' var det lige tilpas med citater, men både hos Tobias, Sofie og Søren bliver der er lidt for mange af dem, også fordi at blandt andet i Sofies er der også både et citat i rubrikken og to af mellemrubrikkerne er også citater. Så hvis man i forvejen bruger lidt for mange citater, så pas på, at det ikke også kommer i mellemrubrikker og rubrikker, for så bliver der rigtig mange af dem. Og hvis man vælger at bruge et citat i rubrikken, så synes vi i vores gruppe virkelig, at det skal være et citat, der skiller sig ud, eller både af æggende og væggende og dækkende, i den grad siger noget om artiklen, men også som er noget, der fanger læseren. Ellers skal man, synes vi, holde sig fra at bruge dem. I hvert fald i rubrikken. I kommer også til meget i jeres oplæg, og, eller i hvert fald nogle af jer gør, nævner noget, som I også nævner i citatet. Så det bliver lidt en gentagelse, og der er ingen grund til at bruge krudt på det i enten citatet eller i jeres oplæg. Eksempelvis fra den øverste her, hvor der bliver beskrevet det fra Sørens, at der bliver skrevet glad for at komme hjem til dem, som hun kunne opleve det. Og så igen kommer det ned i citatet. Da jeg kom hjem til folk, var jeg begejstret. Jeg havde en barnlig glæde over, at der var alt, jeg kunne tænke mig, og jeg kunne have mulighed for at lege med det. Så det bliver lidt en gentagelse af, at der bliver nævnt begge steder, at hun var glad for at komme hjem til folk. Ja, og det er også det samme her i Sofies artikel, hvor at hun beskriver, hvordan hun har en tæt veninde, men som har svært ved at rumme hende, og den kommer så igen, hvor at personen så siger, at hun sagde den anden dag, at hun ikke kunne rumme mig. Så det er sådan det samme ord, der også går igen, både i det op til citatet, men også i selve citatet. Det bliver lidt dobbelt konflikt. Ja. Så hellere lave en lille, et oplæg, der måske ikke er så nær så specifikt, sådan man netop får lyst til at læse citatet. Dette oplæg er jo meget, unikt i forhold til resten af artiklen, fordi der må det netop godt ikke være så, behøver det ikke være så præcist og så klart, fordi der netop kommer et citat. Det er netop et oplæg til citat, så man behøver ikke gøre det her så klart og præcist i oplægget. Og I skal heller ikke være bange for at skrive noget mere selv, og skrive nogle af citaterne ud, eller omformulere dem på en anden måde. Man kan sagtens bruge citaterne, uden at behøve at skrive dem som et citat hver gang. Yes, og så har vi til sidst her også lige noget at sige om syntaksen, hvor vi synes, at nogle gange kommer der lidt for lange sætninger, og nogle gange bliver de også lidt for kompliceret i forhold til ordstilling og syntaks. Den første er fra Sofies, mener jeg. Hun føler, at det er svært at forstå, fordi folk omkring hende ikke forstår, hvad det er, hun fejler, men samtidig ønsker hun ikke, at der er andre end hendes nærmeste, der kender til en sygdom. Der er rigtig mange kommaer og rigtig mange sidestillede sætninger, så hellere bare cut den op og lave den til nogle færre sætninger og variere syntaksen lidt mere. Vi har også nogle eksempler fra Thomas' artikel. Thomas, du skriver rigtig, rigtig godt, men nogle gange så har man lidt fornemmelsen, at du både mister dig selv, og det betyder også, at du mister læseren lidt. Så hellere gøre det lidt mere kompliceret. Det er især i forhold til... Mindre kompliceret. Ja, mindre kompliceret, undskyld. Og korte det lidt op, og måske gøre især ordstillingen mere simpel. Vi har 2 eksempler. Hans stereotype påklædning, der nok i et med 70'er indretning, også springer i øjnene foran hvide hospitalsvægge, havde afsløret ham. Og den næste med åbne brud på albu og knæ og en maveregion, doktoren havde kaldt for en pærevælling af lort og blod, så hun herrens ud. Altså ordstillingen, det kommer slet ikke til at hænge sammen, også fordi der kommer nogle indskudte sætninger. Hellere bare gøre det simpelt. Der er et rigtig godt eksempel fra Tobias' underrubrik, hvor han skriver, den kristne Johannes Rolighed føler, at der bliver set ned
på troende kristne i Danmark, det skaber et tabu. Punktum. Det er meget simpelt, og det er simpelthen ikke at gøre det sværere end det er. Så taber man slet ikke nogen ved det. Men point for et sindssygt ordforråd på kørende, Thomas. Det er stærkt. Det er rigtig stærkt. Hvis du lige kan lære at tæmme det, sådan at vi alle sammen er med, så vil det være helt kanon. Det var alt for os. God sommer! Juhu!